Hej og velkommen til Jacobo YouTuber. I dag vil jeg vise sådan en her, og det ligner en spåkugle. Kan man godt sige, det er lidt. Ja, lad os begynde. Jeg slukker lige det lys. Here we come. Og her er den ting, jeg snakkede om lige før. Så I kan se, her er min hånd. Jeg ved faktisk, jeg tror det er lidt ægte stød, men hvis du kigger over på den anden side, jo, man kan godt se det ud. Det er lidt som om den røntgenfotograferer ens billede eller ens knogler. Men ja, det er stikkontakten, men det er den her, vi skal kigge på. Den er sjov at have på sit værelse. For eksempel, hvis man skal sove. Så er det sådan, hvis man falder i søvn med fingeren heroppe, næste dag, så er den altså virkelig varm. Den giver ikke stød, men den er virkelig varm. Og det værste er, at ens finger lugter bagefter. Den her finger. Man kan nærmest ikke se det. Men jo. Okay, jeg ved ikke, hvorfor jeg sagde det. Så kan man... Ja. Jamen, den er bare sjov at have. Det er bare... Husk, jeg satte den en gang i mit vindue. Så på et tidspunkt, da jeg så kom hjem, jeg tror det var for en middag, så havde jeg glemt at slukke den, så lige sådan en meteor, der var styrtet ned. Jeg har slet ikke lagt mærke til det, så mørkt. Kan man se revner? Jeg kan ikke se noget. Det kan jeg ellers. Prøv at se, kan I se en lys der? Okay. Den ting, der lyser, det er en stikkontakt. Men det er den her, vi skal kigge på, som sagt, som jeg sagde før, og snakke om den der, men jeg vil snakke om den her. Hvis der overhovedet er mere. Jo, jeg var faktisk ret heldig. Hvis du har sådan en her, den er tændt, og den ligger ned, kan se, det er min seng, jeg optager i, så vil jeg tro, der går ind. Du kan se, her, der gjorde det ondt på mine fingre. Så jeg synes, der var en flue, at man skal huske at slukke den, så jeg tager lige slukknappen. Er det det? Nå, det var ikke den. Det er den her. Hver gang der kommer lyd sådan, hver gang jeg slår på den. Ja, det var det. Det er bare det. Så slukker vi den. Husk at slukke den. Forresten, jeg vil lige sige, hvor jeg har købt den. En butik, der hedder Rodes. Og hjemmesiden hedder rodes.dk. Så hvis I vil finde den, og den hedder sikkert laserkugle, eller strømkugle, ender ikke med, det hedder rodes.dk eller Rodes. Det var det. Alt for i dag for Jacobo YouTube-kanal.